Lad os snakke
tilbage. Og så stikker vi på skovtur ud og plukker blomster. Men jeg vil da meget hellere blive her og se på hvælvingerne, fordi det er faktisk ild, der har forhekset ler til sten. De siger også, at vi er kristne. Det blev vi, dengang at munkene de kom med kongens ven. Og fordi min far og mine brødre de ikke kom tilbage fra slaget, så tog kongen vores jord og skænkede den til kirken. Men vi klarer os, selvom vi er alene, mor Torgrund og jeg. Mor Torgrund, hun kan nemlig helbrede der, hvor munkene de bliver fortabt. Hun siger, der er fortsat så meget sorg og galskab, der kun kan helbredes med magiske besværgelser. Og hendes tussebryg. det er æbbet. Nej, jeg kan ikke sige det. Jeg er mistet. Gud velsigne bygmester Jakob. Her har vi tegningerne til klosteret. Buer og kapitaler. Lad mig bruge og klosteret. Sig to. Hey. Der er jo publikum på. Tillad mig at præsentere mig selv. Jeg er Abed Henrik. Tak til vores unge enekonge, Valdemar den Store og Guds nåde. Tak til ærkebiskop Eskild ude i Lund. Jeg er også den første abbed her på klosteret, der skal blive Nordeuropas største. Vi tager skole, vidt skylde kloster. Det kan ligesom ikke gå for dit. Gud vil det. Henrik, på fire gange udnævnt abbed, udsendt af min ven, den hellige Bernard af Clairvaux, som tak for, at vor Gud skånede kong Valdemar ved blodgivet i Roskilde, hvor kong Knud måtte lave livet. To, kong Valdemar på Granit Hede, hvor kong Svend blev gået kortere. Derfor takker Gud, kong Valdemar Gud, ved at bygge dette Danmarks første cisterciensekloster. Unico homine regem, kun styret af en mand. Mig. Og jeg er jo ikke hvem som helst. Luften nu ser. Dufter honning og nødesødt. Min skål. Den ældre til Magnus Giverkald. Magnus Giverkald! Ham har vi ikke været heldige med. Du må bare få den der skiverkald væk. Eller... Kunne gryden, den underjordiske nede i båden, opsluge ham? Nej, det er jo kun de overtroiske bønder her på egen, der tror på den slags. Jeg skal nok finde på råd. Siger I... min ven, den hellige Bernard af Clairvaux. Ja, I kender mig alle sammen. Det var ham, der udråbte det andet korstog til det hellige land. Jeg har ville, at jeg skulle drage ud til denne gudsforland. Denne gudsøgende egen. Det tog kongen sværmand en hel uge og drev bønderne sammen, så jeg kunne få dem døbt. Endelig nu, langt om længe, kan vi begynde at brænde ler til mursten og bygge eventyret, kan vi begynde. Søjler og de højeste vælvinger. Ja, der er arbejde i skiftet.
og Guds og Pavens gode vilje. Det vil sige kirkeskab. Altså tiende, de næste 1000 år. Smart udtænkt af Paven nede i Rom. Diogratia. Tak og Gud. Nå, men vi skal jo til ora et labore, bedre arbejde. Din datter med, så ordner du lige det troldværk med de brændte sten. Og det er for sent. Vi har brændt stenene uden at gøre offer. Troldværket vokser herinde. Og den dag, hvor hanen galer i helvede, der vil troldværket brænde sig ud igennem stenene og slutte sig til flammerne.
De facto, I er ikke andet end en troldkvinde. Denne gang viger jeg ikke på troldværk. Hungerskød, sværvind eller udsendte skøger. Jeg agter at forblive på mit fjerde kloster, om det så brænder, eller de brændte sten står til evig tid. Jeg holder ord. Det burde du også gøre, Thor Gunnar. Med de nye brændte sten kan jeg redde jer. Også jeg vil med den gode vilje. For I er velkommen, Goblin. Vi kunne jo formidle de underjordiske og søge en sang. Således opgivende forbandelse. Hvad siger I? Hvad siger I? Vil I hjælpe os med at redde klosteret, så det ikke brænder? Syng med! Der stod et skalke og tinde på en mål. Tænk nu de tanken og de lust og de leg. De ville til møller og stærk og gang. Strømmen havde lus. Rosmands hus, Rosmus i hus. Tænk nu de tanken og de lust og de leg. Ja, så forholder det sig sådan, at hvis man skal formidle de underjordiske, så skal man synge rigtig meget højt. Så I rejser jer alle sammen op og synger en gang til. Op med jer! Der stod et træ skalke og tænkte på en mål. Tænk nu i tanken og i lust og i leg. I vilde til møller og hans datter og lås. Skolden havde lus. Brunstrands hus. Rosmus i lus. Tænk nu i tanken og i lust og i leg. Kristomani og storbror min. Og se hvad nu tak til jer alle. Lad os håbe og bede til, at klosteret aldrig brænder.